Så! Det var røvhuller! Hvad sker der? Er der gang i den? Ikke så meget hos os som hos dig, mand. Det er lidt spændende, fordi... Ja, sådan er det, når man lige skal, du ved, finde en bajer og sådan noget. DJ McMuffin, han har været i næste bio og se Bridget Jones' baby. McMuffin? Ja? Er du ikke lige sød, bare lige helt kort, og forklare, hvad du synes, Bridget Jones' dagbog handler om? Jo, det kan jeg da godt. Det var sådan en gang britisk krydsdrama-pis. Det ved jeg sgu ikke lige. Altså, det handler om en 43-årig dame, der er kommet lidt sent i puberteten, så hun vælger at knalde med et par stykker, og så kan hun ikke rigtig lige finde ud af, hvem der er faren til barnet. Og så ved jeg ikke lige helt, hvad der foregår, men de der to aber, de bliver så enige om at være venner, og følges ad hele vejen igennem det system der, hvilket jeg ikke fatter en krone af. Jamen til sidst, så bliver der også taget en DNA-prøve, og så er det så på magisk vis ham der britiske Darcy. Ej, Darcy, det er min favorit, jo. Man til højrøv, skal man sgu lede ingen efter. Jeg tror, hvis du stikker ham der en bajer, så ligner han en rosin i hovedet, der har blevet vasket på 90 grader og tørretumlet med en håndfuld kampsten. Hvad var det bedste ved at være inde og se Bridget Jones? Det var gratis. Havde du en makker med? Hvad hedder det? Det var, jeg sagde til Andrew der, prøv lige at klappe lige hesten en gang. Jeg skal sgu ikke sidde i biografen som sådan en ensom pikspiller og valg til grine, det er helt sikkert. Så jeg fik sgu lige to billetter lukket ud af ham der, så tog jeg min gode veninde Bubi med, og så... jeg fandme heller ikke biografen med en af mine kammerater, det er helt sikkert. Så sidder I bare og tænker, de skal hjem og lege to kæpheste, der hammer sammen. Den går altså heller ikke. Og Bubi, var hun lige så svært, svært begejstret, som du var? Jamen, det er simpelthen... Bubi er verdens bedste at se film sammen med, fordi der går kraften en gang 20 minutter, så sidder hun og sover, så det er sgu meget nemt. Du fortalte mig lidt tidligere om et lille trick, du har. En lille kort anbefaling, du har til alle, der går i biffen, end man lige kan lave. Jamen, det var lidt ligesom det der, for den der hjernesplint i år, hvor jeg var inde, den får pillet ud, der har jeg også lige taget lidt smertestillende med på skadestuen i inderlommen. Det samme kan man i biografen. Man køber bare en af de der halvliters cola, og så hælder lortet i skraldespanden, og så lige en dåsebajer ned i, den passer perfekt, knapper op, og så sætter man bare sugerør og låg og helt lortet på, så er slet ikke nogen, der kan lure, man sidder og suger pilsner inde i biografen. Og lige nøjagtigt, så sidder Amanda og vågner og er sådan lidt bælleret, og så siger hun, må ikke lige få en tår den der? Jo, det må du da gerne. Hun så sgu meget sjov ud, da hun lige fandt ud af, at der var Slots Classic i den. Okay. McMuffin, alt i alt din oplevelse. Hele oplevelsen med Amanda, med fadbajerne, det hele. Bridget Jones, ja, det baby. Er det kunst eller crap? Det var sgu skide hyggeligt. Det er altid hyggeligt at tage på grafen, altså. Der er også ret mange sjove scener i den film. Det er der da, altså. Det er jo ikke bare for, den skal man til jorden, men altså... Nej, sådan... Jeg havde sgu ikke valgt den frivilligt. Det havde jeg sgu ikke. Hvad er det, vi hører nu? Ja. Det er jo det, vi kalder for morgenmild morgenhak. Det var det, jeg sagde dernede i sommerhuset i Sverige, når drengene de lige skal luftes langsomt i gang. Så hører vi Scenix med Bass Trump. Tak for i dag, McMuffin. God sommerhustur. Jo, tak. I må have det godt. P3.